Skal være hjerter. Og lidt klipper. Og okay, ja, det skal ligne. Nej, det kan man godt få. Kan, kan man være totalt ligeglad med alting, og så samtidig stille op til et valg? Det er i hvert fald, hvad disse partisoldater forsøger sig med. Og vi alle sammen tager en dyb indning, når han siger stolthed. Men partiet her er ikke helt som alle andre. Alle kandidaterne har ifølge dem selv indset, at stort set alt er ligegyldigt, og intet hverken kan eller skal ændres. Socialistisk Folkeparti stiller op til kommunalvalget 2009, fordi at vi gerne vil vise, at det her kommunalvalg er fuldstændig ligegyldigt. Den der 30 sekunder, der er på YouTube, den er totalt griner. De kalder sig for Nihilistisk Folkeparti, og partiets mærkesager lyder blandt andet, at Danmark skal have en nuttighedskanon, så man kan finde ud af, hvilke dyr, der har krav på velfærd. Og så skal metroen males med psykedeliske farver. Dernæst skal kirkeklokkerne stoppe deres ringe om søndagen. Jo, det kan vi. Jeg skal faktisk ringe til Jacob og sætte om på opgaven. Nihilistisk Folkeparti blev stiftet i 2007, og det er første gang, de stiller op til et valg. Og det har krævet meget arbejde for nihilisterne. Det lyder da som en fantastisk mulighed for at lave lidt god spin og få lidt ekstra omtale. Men selvom de tilsyneladende er ligeglade med det hele, så har det været alt arbejdet værd ifølge dem selv. Der er en masse mennesker, inklusive mig selv, som har fået den der følelse af, at nu har vi rent faktisk chancen for at sige lige op i politikernes åbne ansigt, at det er rent spin og det er rent bullshit, de laver. Og det har vi opdaget. Og det lader til, at det har resten af befolkningen også opdaget med den medvind, vi har. Og det er sådan set, det er så muntert, og det er så sjovt at få lov til at sige de ting direkte til politikerne, at det er alt arbejdet og alt overtrækket værd. Men hvorfor gøre den indsats, hvis man i bund og grund er ligeglad med det hele? Hvorfor lade være? Altså, vi kan jo lige så godt knokle ud af bukserne for at give politikerne fingeren, så vi kan sidde derhjemme og smøre sine elever på streg på sofaen hele dagen. Græskatolske nihilister eller opfindsomme mediestuntmænd. Hvis du vil vide mere om de ligeglade provokatører, så kan du gå ind på deres hjemmeside. Men du kan selvfølgelig også bare lade være. Det er jo egentlig fuldstændig ligegyldigt.